Velkommen til Gaming Deals for juli. Hvad så, plejer ikke at pakke det her ud? Det første deal er Asus TUF A17, og det er altså en gamingbærbar med en 17-tommer skærm, hvilket er en del federe at game på end en 15-tommer. Derudover så har den de fedeste specs, den har en 144Hz skærm, og så har den altså også et RTX 3070-kort, som er fra Nvidias nyeste serie. Designet er også rigtig unikt, det har RGB-lys i tasterne, og så er det altså også sådan, at de her WASD-taster, som du bruger allermest, de er altså også highlightet. Og så har bærbaren rigtig mange lufthuller, som gør, at den her bærbar kan komme af med varmen, når du gamer rigtig meget. Og så er designet testet til at leve op til amerikanske militærstandarder. Skal jeg så finde hammeren frem igen? Nej, så. Laptops er mobile, men en stationær computer er altså stadig det bedste valg, hvis du primært gamer hjemme fra værelset. Også selvom specifikationerne på de to er helt ens. Det her er Acer Predator Orion 3000. Den har også RTX 3070, men styrken på de to grafikkort er altså alligevel lidt forskellige. Grunden er, at du altså ikke kan tilføje den samme mængde strømstyrke til en laptop, som du kan til en stationær. Derudover så får du altså også den spritnye 11. generation i7-processor, så er du altså helt up-to-date på hardware. Headsets. Dem har vi to af. Det her det er Razer Kraken X Lite og Logitech G Pro. Her får du altså rigtig meget headset for pengene, så du skal ikke lade dig skræmme af den lave pris. Der er stadig kardioidmikrofon, surround sound, og så er der de her lækre puder, så det er komfortabelt at game selv i lang tid. Hvis du gerne vil gå lidt op i pris, så kan du købe det her Logitech G Pro, som er udviklet i samarbejde med e-sportsatleter. Og så kommer det altså også med et USB-lydkort, hvor du kan tweake din lyd, og så er der altså også en aftalelig mikrofon med popfilter, så din stemme kan blive super sprød. Jeg tager lige et Logitech-produkt mere, fordi jeg har brugt det her headset derhjemme før. Og i dag der bruger jeg den her mus, det er en Logitech G Pro Wireless, så jeg er lidt af en Logitech-fanboy. Trådløse mus har ikke kun indhentet kablet mus, de har faktisk overgået dem. De nyeste mus fra Logitech har faktisk bedre responstid fra mus til spil end kablet. Så har jeg også et sæt, I lige skal se her. Det her det er HyperX's Pulsefire Core og Alloy Core. Musen den er symmetrisk, har 7 programmerbare knapper og noget, som de fleste faktisk glemmer at kigge efter. Nemlig skates. Det er altså kontakten mellem musen og musemåtten. Jo større, jo bedre. Og så til keyboardet. Masser af RGB, den her fede lysstribe oppe i toppen, lydløse knapper, og så er det sikret mod væske. Kan vi teste det? Det er altså 120 ml, den kan holde til. Når du tager på lang med din laptop, så kan det altså være meget fedt lige at have et keyboard med alligevel. Det her det er Razer Huntsman Mini, som kun er 60% størrelse af de typiske layouts. Så det er nemt lige at tage med i tasken. Huntsman har optiske switches med en lille laser under hver tast, der altså gør, at du får et meget mere præcist tastetryk end for eksempel med mekaniske switches. Så er det stoletid, og vi har altså to stole i dag. Det her det er den første, det er en Piranha Bite Camo, og det er altså en af de bedst sælgende gamingstole. Og du får rigtig meget gamingstol for prisen. Den kan alt, den gamerstol skal kunne. Og gamer du ikke Deer Hunter eller Call of Duty, så har vi altså også Razer's Essential. Det er en stol med et enkelt design. Den har justerbare armlæn, og så har den også de her åndbare huller i PU-lædret, som er super lækkert, når du gamer i lang tid. Den sidste deal, som nok også er en af de fedeste, det er den her Lenovo G34W widescreen curved skærm. Og når du er oppe i den her størrelse gamingskærm, så er det ret fedt, at du kan købe den i 1440p i stedet for 1080, som er standarden. For så får du altså væsentligt flere pixels på skærmen at lege med. Og prikken over i'et ved den her skærm er, at den også har 144Hz, og så har den også AMD FreeSync. Det var altså alle månedens deals for juli. I kan se dem alle sammen på elgiganten.dk/gamingdeals.